Opgaven var at finde navne, gode navne til drenge og piger, ud fra ting her i verden. Ting og begreber her i verden. Ja. Vil du starte med et? Ja, det er inspireret af en bilnavn, og det er Fiesta. Så er det min tur. Min første, det er væske. Væske? Ja. Okay. Sådan, det ville jo være lidt sødt, hvis det ikke betød, altså væske. Spændende. Sådan væske, ja. Væske, nej, ja, okay. Hver sin smag. Mit næste, det er også inspireret af bil, og det er Almera. Ja, hvorfor er de faktisk... Okay, ikke noget. Mine er gode. Dine er ringe. Min næste, det er løve. Ej, for fanden, Marie. Ej, prøv at høre. Altså sådan... Løve. Nej, men prøv lige, hvis det ikke var en løve, altså sådan en løve, det er jo et flot navn til en dreng. Nå, mit næste, det er Safari. Det er faktisk godt, mor. Ja, det er godt. Jeg er god til det. Okay. Min næste... nej, du kommer til at judge mig. Nå, min næste, det er urin. Urin. Mor, fordi hvis det ikke var urin, altså sådan tis, Ja. så ville det jo være fint, sådan urin. Hvad Urin. hedder du? Hedder urin. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt nok. Jeg Ja. kan godt se det for mig. Ja. Mit næste, det er måske lidt snyd, men det er altså noget, jeg tænkte, det er rose. Mor, du snyder helt vildt. Nej. Du snyder helt vildt. Min næste, tænker jeg, det er nok min yndlings. Selleri. Selleri. Ja. Selleri, kom her. Nej, men ikke, det siger man jo heller ikke til et barn. Kom her, selleri. Men du ved, selleri. Kunne du godt se det lidt? Jo. Lad os bare sige det. Ja, mit sidste, det er Angus. Det er en kvægeart. Og det er til en dreng. Har du bare skrevet den til dig selv? Ja. For at huske dem. Mit sidste, det er måske lige, at jeg manglede et navn. Selvom det ligner det, jeg gjorde med alle mine navne. Men Det har du ret i. mit sidste, det er vindue. Vindue. Ja. Ja, der manglede du vist en, Marie. Det var så det. Det var vores bud på gode navne til børn. Jeg tænker, at de må i hvert fald have lavet sådan en liste her, fordi Trine er ikke et særlig godt navn. Nej, det kan vi godt blive enige om. Ja, det var det.